Godt. Glem alt om klappepølser. Det her, det er det nye. Det ser umiddelbart ikke ud af så forfærdeligt meget, men nu skal jeg vise jer, hvordan man gør. Der er lavet sådan nogle riller i, så man simpelthen, du ved, ligesom man folder en serviet. Det er jo den eneste serviet, jeg kan lave. Og der er ikke engang lavet riller i forvejen. Men, det er der her. Så kommer den til at se sådan her ud. Og det man så gør, det er, at man slår den, ja, hvorhen man vil, og så larmer den helt vildt. Og nu er jeg bare mega på pusten.